dag skal vi simpelthen spille Fortnite med en af mine venner, der hedder Albert. Lad os bare komme i gang. Det er min lillebror, der er i baggrunden. Shit, der lander mange her, mand. Jeg har set bananpile her. Nakker var det her, kommer der. Shit! Dem her, de er sindssyge, Hello bro, jeg har 10 liv. Skal jeg lidt op her, mand? Hånd, nå ja. Knocket. Hvad er det for mange, der løber rundt her, mand? Shit, om jeg kan. De her monster er de fuldstændig, mand. Shit. Spejle. Jeg skal nok. En omgang. Hvorfor også? Ej, det er nu helt sygt svært. Albert. Det er det meget tæt på bevæget. Bro, hvordan overlevede vi lige det der? Shit, man. Fuldstændig lukket det der. Lukket dakke med Mika. Shit, man. Ikke så er det mange. Eller jo, jeg har lidt faktisk. Nej, jeg droppede alt for mange. Tak. Nej, shit, på siden af. Cracket over på siden. Knockede den ind. Prøv at vente, bro. Jeg lige var nakke en her. Oj! Ej, det sker bare ikke. Nej, han kommer nu. Det kan jeg ikke.
Skal lige... Sådan, jeg er ikke mere nu. Okay. Nej, jeg skal den her. Ej, hvor er det sygt det her, Albert. Oh shit. Nej. Oj! Hvor er det, de skyder fra? Hvor er det derovre? Pil i nokket. Hello bro, du har taget min crown. Må jeg lige få min crown tilbage? Tak. Har jeg allerede en? Hvad? Nå, Albert, jeg har allerede en. Det er bare mig, der siger forkert. Medalje! Jeg løber stærkt, mand. Ej, det mener du simpelthen ikke. Nu dør vi. Nej, nu dør vi. Åh, shit, helt. Tak fordi I så med alle sammen.